Vent lidt. Hej! We love Fantastic! Emilia og Pernille på deres årsdag! Emilia og Pernille på vores årsdag! Yeah! Vi elsker Fantastic! Pernille, hun filmer også bare lige, så jeg ved det, hvis det bliver lidt forvirrende. Så det er hvad for en, der bliver bedst? Ja. Okay. Og Pernille er en fin en. Jeg er en fin en. Oh. Emilia er en flot en. Og Jeg er en fin en. er der nogensinde nogen, der har fortalt dig, at du er dejlig? Jamen, det lyder bedre, når du siger det. Kram. Vi krammer. Ja, vi kommer. Okay, vent nu lige. Jeg tager altså en ny. Jeg beholder bare den her. Så jeg se, at det æder kontsving. Og 1, 2, 3, nu. Forsvind! Der er penge i. Whee! Nu får de fattige børn penge! Yeah! Er du så holde kameraet væk fra din ansigt, så jeg kan filme dig? Yeah! Okay. Min tur. Vi har lige stået hen på den der dims og brugt 12 billeder. 12-15 forsøg på at hoppe ned fra den der og tage et billede af det med selvtimer deroverfra. Det var svært. Mega. Og så var lige ved at give op sådan, vi prøver en gang til. Man skal bare hoppe på 10,5. 9,5. Da vi så prøvede en gang til, så virkede det. Yeah! Pisa børn. Pernilles ring. Emilies flotte ring, der gik stikker. Det var vores årsdag. Pernille har hårbånd. Emilie har hårbånd. Pernille har hjertespænd. Og Emilie har... Eller Pernille har sløjfe. Emilie har sløjfespænd. Og vi har også en anden masse andre gaver. Yeah! Og en bog. Vi skal snart spise det der hjerte. Min ring. Vi skal lige vise, hvis nogen aldrig vil lave det igen. Den så sådan her ud. Ja, det var rigtig flot. Og så faldt den bare af. Sådan noget billig bras. Hey, jeg gav 20 kroner for den. Gider lige. Noget bras. Vi kan tydeligt se, hvis Pernille kommer til at bide et stykke af sin af. Nå, jeg prøver den lige ned i min lomme. Jeg har slikket den ring. Ja, det er min ring. Okay, vil du lige tage et billede af mig, hvor jeg hopper ned der? Eller filme, hvor jeg hopper ned der? Ja. Den filmer stadigvæk, er det meningen? Okay. Og Emilie hopper lige om lidt. Når hun engang er færdig med at gøre sig selv klar. Der er reklamepauser. Okay. Klar. Det var godt. Det var et spædsagtigt hop. Nej, jeg vil ikke hoppe. Jo, du vil. Nej, jeg vil ikke. Kom nu. Okay. Er der nogensinde nogen, der har fortalt dig, at jeg elsker dig? Ja, det lyder bedre, at du siger det. Jeg elsker dig. Okay, nu hopper jeg. Jeg elsker også dig, Emilie. Og vi glipper. Nej. Selvom folk godt kunne tro det efter, at vi har årsdag, og vi kysser, og vi krammer, og vi holder i hånden og sådan noget, men... Okay. Ja! Woohoo! Phew! Det er så blæret ud. Og vi siger farvel og tak, fordi I ser. Det var fedt. Nej. Farvel og tak, fordi I så. Emilia og Pernilles årsdag! Sjov! Yeah! Og de der små piger, der sidder deroppe, de er altså vildt irriterende. De slader bare til Louise. Nå ja. Du ser stiv ud.